Hej YouTube, nu vil jeg hjælpe jer over YouTube, hvordan I kan uploade jeres videoer. I går simpelthen hen på YouTube, ikke? Og okay, når I har lavet det video selvfølgelig, så prøver vi at få den til at ligge der, for eksempel. Ja, så går vi herind YouTube, så du kan se derop. Ja, jeg kan sådan slå rundt på ting. Jeg fik ikke filme hele skærmen, jeg ved ikke hvorfor. Ja, så trykker jeg på upload her. Upload. Kommer, det ved jeg nok godt, så kommer der det her frem. Ja, så indlæser den lige her, skab videoer, bla bla bla. Men det er faktisk det her, den indlæser nu, I skal bruge. Ja, så trykker jeg her. Det skulle gerne, ja, den er åbnet. Så trykker jeg på skrive. Skriver. Så jeg har allerede, det burde gerne komme. Jeg har set, hørt en video ind, så tager jeg her. Der. Går herind i Google. Lægger den herind. Ikke over. Så hvad er det den, der gør jeg annullerer, fordi så er den her et eller andet sted. I hvert fald skulle den gerne. 2 minutter 44 sekunder, jeg tror først du ved, ja. Godt. Så åbner du her. Ja, så kalder vi den navnet. I kan jo godt se den her YouTube-video, så det hjælper jeg. Jeg laver det lige helt færdigt her. Og fordi det ligger så meget lige nu, det er fordi jeg vil opdatere noget, og det her op, det er også ved downloade. Det kan tage lidt tid. De næste jeg kunne ikke igennem titlen er for lang. Ugyldigt tegn. Lol. Det betyder ikke noget lige om lidt. Minecraft Random serverne EP1. Ja, beskrivelse, så skriver vi for eksempel lige hernede. Server EP join EP. Jeg ved godt, det lærer. Ja, der kommer bare lige nogle. Jeg skriver nogle IP hernede, som kan gøre op. Også en ny video. Jeg er ked af det, jeg ikke kan huske det. Ja. Men ja, nu så har jeg talt om, hvis I vil join det her, ja, men så skriver I bare det her, random titel og det. Ja, faktisk derovre. Så tilpas din mails, hvis du vil sørge for, folk abonnerer dig. Jeg håber, I vil gøre det til den her video, hvis I ikke kan finde ud af det, at det virker. Fordi så er det jo rimelig godt, tror jeg. Ja, så ruller I for eksempel bare ned her. Gem det. Godt, det kører. Og så venter I bare til, at det der det er færdigt. Det er altså min kanal på YouTube, bla bla bla. Jeg gider ikke lave navnet om. Og så krydser vi her. Farvel YouTube.